det er jo sindssygt mærkeligt, når Kame ikke står der. Det er jo altså det er jo helt væk. Det er jo helt fuldstændig vanvittigt. Men her er vi, og vi øver os i at kigge ind i Kame. Kame, som står her. Shit, nej. En krop, den er helt... Vi har jo en gammel krop på kanalen jo, og i dag er der jo Danmark mod Serbien jo. Det er det store, der sker i dag. Messi scorer en lille base i nat, kan jeg se. Okay, flot. I dag er det Danmark-Serbien en træningskamp, og vi har jo ikke andet at gå op i, så det er da spændende nok. Den eneste grund til, at det overhovedet er spændende, så træningskamp er jo aldrig sådan rigtig gigaspændende, ven. Det er det jo aldrig rigtigt, men altså, der er jo det på spil. Jeg lavede en video med i går, der er jo det på spil. Åh, for helvede det varmt. Vi spiser det samme, som vi gjorde i går. Det er en lille risret med farmands ketchup på, ikke? Så det ligger nok, ikke? Det, der er med det, ikke? Det er, at hvis Danmark kan vinde over både Holland og Serbien, så, så kan de måske slutte som nummer 7 på seedingslisten, verdensranglisten, hvad fanden det hedder, og så kan de komme op i det øverste seedingslag, ikke? Så kan man undgå at trække en af de helt store, kan man undgå at komme i bryllup med f.eks. Brasilien, Belgien, England og hvem der ellers ligger deroppe, ikke? Så derfor er det noget på spil, men altså jeg tror ikke, at Danmark kan vinde på udebane over Holland. Og så over Serbien bagefter. Jeg tror sådan, at ligger Danmark vinder nogle kampe overhovedet. Det har jeg svært at se for mig. Og det er en træningskamp, og i en træningskamp, der bliver det altid sådan lidt. Det bliver altid lidt kogt, ikke? Man har ikke spillet sammen i lang tid. Der er nogen, der kommer ind, der måske får debut på landsholdet, som spiller en halv kamp eller en 30 minutter eller et eller andet, ikke? Og de har ikke rigtig spillet sammen mange af dem, der skal starte i en dag, så ja. Jeg tror ikke, vi skal forvente noget stort fra Danmark i dag mod Serbien. Ja, mod Højre. Det tror jeg ikke, vi skal. Jeg tror, at vi skal forvente en kop kaffe i kæften, og ikke en skid andet, baby. I princippet er det ligegyldigt. Vi er jo kvalget til VM, og der er 9 måneder til. Faktisk under 9 måneder til, ikke? Så tillykke med det, gutters. Skal vi se, hvor mange dage er til dig? Altså, det er det, der sker. Jeg stod her. Jeg ryger ned. Stolen. Det gør jeg ikke altid. Nå, okay. Skal vi se her. How many days to... Nu er det, der starter 23. november. Okay. Ja, hvor mange dage er det til? Okay. 242 dage, siger den. Okay. Tillykke til alle. I dag er der kun 242 dage til VM, ikke? Og ja, Kame plejer at sidde derovre, men nu er det der. Ikke? Jeg fucking hader det. 242, baby. Til VM. Så ja. Lang tid til. Hvad skal vi gøre? Og en god nyhed er... Det er faktisk ikke en nyhed. Men det vi tænker over, det er, at vi skal connecte Viaplay igen, så vi kan se resten af Premier League. Der er jo liv eller død for United. I jagten på top 4, Arsenal skal tage point, United skal levere et mirakel. Plus Champions League. Men vi er også nødt til at se, ikke? Men ja, det er jo altså, ikke fordi man ikke har råd til det på kanalen, det har man jo, men Viaplay er 5.000 om året. Det er 5.000 om året. Altså, det er jo forholdsvis mange penge, ikke? Så det var jeg sådan lidt, det er noget jeg behøver, men det er lækkert at connecte det. Men altså, det er 15 kroner om dagen. For noget, man ikke rigtig bruger. Okay. Så hvis du connecter, hvis du går ned i Netto, eller du connecter 7-11 eller noget andet, du bruger 5 kroner om dagen, så er det 5.000 om året faktisk. Det er sygt, ikke?
Det synes jeg er så meget, ikke? Men det er det. Vi regner lige at blive nødt til at være 5 kroner om dagen. Det er... Ja, det er helt ærgerligt, faktisk. Det er det faktisk. Fordi at det værste ved det, det er, at de meste tiden, der bruger man det jo ikke, jo. De meste tiden bruger man det jo ikke. Det er Viaplay. Man siger ikke... Det ved jeg ikke. Men da man ser Superligaen og så videre, så kan det godt være, man bruger det hver dag, men... Så meget kan vi lige heller ikke se, vel? Så ja, Viaplay, det kører vi snart igen. Men ja, det er 5.000 om året, ikke? Det er lidt der. Ja, det er sgu lidt fucked i skatten, ikke? Skulle det? Tillykke til alle. 242 dage, var det det, var? Vi har spist en lille gedehams. Og kemet er her. Skal I fucking vende os til, okay? Ja, det er lort. Skulle det? Præcis på grinden. Jeg tror, jeg skal være sådan noget tøj. En virkelig spændende dag på Canelis. Vi er helt væk, men der er ikke noget at gøre, vel? Der er store ting i vente, og husk, altså, livet starter jo lige om lidt, ikke? 1, 2, 3, 4, 5, om 6 dage er det den første, og der er der noget trækning til VM. Der finder jeg ud af, hvem Danmark kommer i pulje med. Holy shit, hvor bliver det stort, ikke? Så ja, 1. april, der ved vi, hvem Danmark er i gruppen med. Det bliver gigant. Mit navn, det er... Fuck, jeg er gammel, ikke? Hey, kamera der!